Så i morges stod jeg og talte med Bella og Sille, og så pludselig kommer Astrid og siger hej, og hun har samme trøje på, som jeg har. Og jeg har lagt et billede ud på Instagram, hvor jeg har den trøje på, så hun vidste godt, at jeg ville have den på. Og det er så irriterende, for hun kender godt vores regler. Man kan ikke bare gå og kopiere hinanden. Vi skal ikke have venindetøj. Jeg håber virkelig, at hun er blevet klogere nu, og at hun aldrig gør det igen. Så den straf, den er jo fantastisk genial. Og at Tilde tager trøjen på, det gør mig så irriteret, for hun forstår jo ikke noget som helst. Jeg bliver så sur over sådan noget at se. Men altså, jeg prøver bare at glemme det. Altså, jeg gider ikke være sur mere.